Jeg falder over en spændende nyhed. Jeg synes selv, den er spændende. Jeg synes, det er en rigtig god nyhed i øvrigt. Det er sådan en lille checkliste, som du kan klistre op på væggen eller på døren på din campingvogn. Og der følger forskellige skilte med, som du kan sætte på. Og hvis du er ny og ud og campere, så tænker man altid, at jeg husker at lukke vinduerne, og jeg husker at lukke tagluren. Se, du har mulighed for at sætte dit navn på inden for de områder, du gerne vil være på. Og så kan man forestille sig, et af børnene måske, eller ens kone stod og sagde 230 volt kabel, har vi det? Bum, den er grøn, den er i orden. Og hvad med køleskabet? Kører den nu på 12 volt, når vi kører videre? Det er i orden. Gas lukket, det skal vi ikke have lukket, fordi at køleskabet kører på... Jo, det kan vi godt lukke, for den kører på 12 volt selvfølgelig, så slår vi den. Og køleskabet lås, som er en meget vigtig ting. Du kan simpelthen tage de ting, som du vil. Og hvis du kigger her, så kører der hele sættet. Det kommer sådan en lille pakning her, og der har du pladerne. Og så er der altså mulighed for at sætte lige præcis de navne på, som du vil have på. Og du kan jo også tage dem af igen, nogle af dem, hvis det er, lige rense af og så skifte dem. Og der følger oven i købet 2 klisterstrimler med til at sætte bagpå, der er skåret ud til dem. Og så kan du altså montere den lige præcis, hvor du vil på din campingvogn. Den hedder Check, og den må du altså se hos din lokale campinghandler. Og hvis ikke han har den hjemme, så må du sige, at han skal tage et par stykker hjem.